Jeg vil gerne være sundhedsplejerske, så jeg vil gerne have med børn at gøre faktisk. Så jeg valgte den her uddannelse, fordi jeg kan gå den vej, i stedet for gymnasievejen. Jeg har valgt den her uddannelse, fordi min mor hun er social- og sundhedsassistent, så jeg har fulgt meget med i hendes arbejde og synes, det virkede meget interessant. Og jeg vil også gerne selv være med til at hjælpe de gamle, så de har det godt, ligesom vi unge har det. At gå her indtil videre, det har været rigtig spændende. Det har været super fedt, og man får nye venner, og lærerne er rigtig søde, og de hjælper en og støtter en, og ja, det har bare været super. Det har været spændende at gå her, og jeg synes, det er dejligt, at vi har så meget frihed, som vi har. Vi har så meget projekt, så vi kan gå rundt og lave vel og lærerne, de ikke hænger op af os hele tiden. Jeg synes, det er rigtig dejligt at gå her. Det sociale sammenhold, det er alle sammen. Der er ikke grupper eller noget, så alle snakker med hinanden og er glade og hygger sig. Og ja, går i kantinen sammen og spiser mad og ryger sammen, og det er rigtig hyggeligt at gå her. Alle eleverne holder sammen her på skolen, og man snakker godt med alle. Og der er ikke noget mobberi eller noget på den her skole, så det er rigtig godt. Det bedste ved den her skole, det er, at man lærer at udvikle sig socialt, man får nye venner, og man lærer nogle nye faglige ting. Det bedste ved den her skole, det er, at man får en masse nye venner, lærer en hel masse og får en masse frihed. Jeg valgte at gå på hjælperuddannelsen, fordi at jeg startede på gymnasiet. Jeg kommer direkte fra 10. klasse, og jeg vil gerne være sygeplejerske. Men gymnasiet, det var ikke rigtig mig, synes jeg. Så fandt jeg ud af, at man godt kunne tage den her vej. Jeg valgte den her uddannelse, fordi jeg ingen uddannelse har overhovedet. Og jeg er 34 år og tænkte, nu skulle jeg have en uddannelse, og jeg kunne godt tænke mig at have en uddannelse, hvor jeg arbejder med mennesker. Jeg har indtil videre været rigtig positivt overrasket. Det er nogle rigtig fede mennesker, der går herude, og sammenholdet er rigtig godt. Og undervisningsmulighederne er også rigtig gode, synes jeg. Så jeg har været rigtig glad for det indtil videre. Jeg synes, det har været utrolig spændende og udfordrende. Altså for mit, der er det nok det faglige, så det har været rigtig, rigtig godt skolemæssigt. De har været dygtige til at hjælpe mig, lærerne, og eleverne er så forskellige, så man kan bruge hinandens ressourcer. Det er utrolig vigtigt, synes jeg. Jeg får lært en hel masse, fordi at uddannelsen veksler mellem teori og praktisk, så man får lov til at prøve de ting, man lærer i teorien. Det synes jeg er rigtig godt. Det får man rigtig meget ud af. Alle kan, når de har gennemgået uddannelsen, blive en god social- og sundhedshjælper, hvis man opfylder de krav, som skolen og praktikken giver dig. Jeg synes, det kræver, at man har den der vilje til virkelig at udøve en stor forskel for de her mennesker, og man som sagt har det der gode hjerte. Det synes jeg, det er en god ting, og det skal virkelig være der. Man udvikler sig hele tiden. Altså, på det faglige har jeg udviklet mig meget, men også på det menneskelige. Man lærer utrolig mange ting, som man ikke har set uden at være i hjemmene. Så jeg synes, det er utrolig spændende. Jeg synes, det bedste ved skolen, det er, at der er så meget gruppearbejde og så meget samarbejde, og så synes jeg, det er rigtig godt, at der er løn under uddannelsen. Det, der er godt ved skolen her, det er, at der er voksenløn på uddannelsen. Den rummer en stor forskellighed, og der er plads til alle. Den her uddannelse valgte jeg, fordi at, jeg har taget social- og sundhedshjælperuddannelsen, og der har jeg fundet ud af, at man ved hjælp at tage den her social- og sundhedsassistentuddannelse for mere kompetence og større ansvar over for den enkelte borger, og det vil jeg gerne have. De har et rigtig, rigtig godt læringsmiljø, studiemiljøet og rigtig fagligt dygtige lærere. En god social- og sundhedsassistent i mine øjne er en person, der vil udvise empati for andre mennesker, har lysten og evnen til at tage sig andre mennesker, der måtte have hjælp derfor. Det er meget hårdt, der er meget at lære, meget læsestof, men man bliver fagligt dygtig. Det har jeg kunnet se. Jeg har lige været i intropraktik på Herlev sygehus på ortopædkirurgisk afdeling, og de var lidt imponeret over den faglige niveau, vi kom med. Man skal være gjort af et særligt stof for at blive en rigtig god social- og sundhedsassistent.
Man skal udvise empati og indlevelse i andre folks situation. Og man skal også være professionel i sin ageren. Det lærer vi her på SOSU-C. Det sociale miljø her på SOSU-C, det går de meget op i. Vi bliver hurtigt bragt i grupper, hvor vi lærer hinanden at kende. Så jeg synes, at det er en vigtig del af det, men det er det jo også, når vi kommer ud blandt andre, ud i vores virke på hospital, plejecenter, eller hvor vi nu skal virke hen som social- og sundhedsassistent. Det bedste ved at gå på SOSU-C, det er, at lærerne er fantastisk fagligt dygtige. Der er et rigtig godt studiemiljø, og så fungerer biblioteket upåklageligt. Jeg har været medhjælper i 2 år i daginstitutionen, og jeg kunne sådan set godt tænke mig at blive pædagog. Men jeg har ikke taget nogen gymnasiel uddannelse, som det kræver at komme ind på seminaret. Så var det her simpelthen et oplagt tilbud for, at jeg kunne komme videre med det, ikke? Jeg begyndte på den her uddannelse, fordi at jeg elsker børn. Jeg kan godt lide at arbejde med børn. Det har været nogle kanonfag indtil videre. Vi står faktisk her og skal vælge valgfag snart. Der kan vi faktisk gå ind og vælge nogle specialområder også, som jeg ikke lige var klar over. Og det er helt vildt, at man kan få de tilbud, som man også kan få på seminaret. Jamen, jeg synes, det har været fint. Lærerne har været søde og rigtig sat os ind i det. Der har været lidt lektier sådan hister her, men det er der jo. Altså, det kan man jo ikke rigtig komme ud om. Jeg synes, det er dejligt at komme tilbage på skolebænken igen, ikke? Og der er masser af sammenhold her. Det har jeg oplevet meget. Vi kommer ud og spiller rundbold i timerne, hvis vi alle sammen lige sidder og vasker og føler, at det er lidt hårdt, ikke? Så læreren, hey, rundbold, ja. Og så udfordrer vi også de andre klasser, så vi kommer også til at tage snak på tværs af hinanden, ikke? I klassen, der bliver man mere, ikke som klikker, men mere ældet sammen på en eller anden måde. Så det er ikke bare Katrine og Signe, der altid går sammen, og så bliver de sure på nogle andre. Og, altså, det går jo bare op i røg, ikke? Vi holder meget sammen og sørger for, at vi kan få julefrokoster, og vi tager i byen og arrangerer forskellige ture alle sammen, og sørger for, at alle kan være med. Og vi har faktisk ikke oplevet nogen, der har sagt nej selv på tværs, at vi er forskellige, vi er altså hvad kan man sige, kommer fra alle sammen fra forskellige kulturer, og alle deltager faktisk. Så det er rigtig dejligt.